Camilla Rytter Juhl, All England 2013. Hvad bliver det for en størrelse for dig? Det bliver en svær størrelse. Jeg får nogle rigtig, rigtig hårde kampe fra start af i begge kategorier, så jeg skal i hvert fald være klar om onsdagen, ellers så kan det blive et hurtigt visit. Hvis vi kigger på damedoblen, hvad er dine forventninger så? Jamen, vi skal møde de to kineser, som vandt Malaysia Open i januar måned, og det er selvfølgelig en rigtig hård første runde, selvom vi har snedet os op og fået en anden sidning. Man kan sige, at hvis vi kommer over den kamp, så ved jeg ikke nu, hvem vi skal møde. Hvad er lodtrækningen i det, de fik der? Det kunne overhovedet ikke være en værre lodtrækning. Faktisk heller ikke i mixen, synes jeg, så det er selvfølgelig rigtig ærgerligt. Men du glæder dig trods alt, eller hvad? Jeg glæder mig altid til All England. Det er en speciel turnering, og jeg glæder mig til at spille over i Birmingham. Og jeg har en masse gode minder derovre fra, så forhåbentlig så kan jeg få en god turnering, selvom at den starter hårdt ud.